Vi er Green Instruments. Og vi gør den blå verden grønnere. Vi hjælper vores kunder, som primært er de maritime, med at måle og analysere på udledning, altså populært sagt forurening. Her er et af vores nye produkter, som egentlig er til emissionsmåling. Jamen, vi er blevet store i flere omgange. Der har været nogle regulativer, der tilbage i tid sørgede for, at vi bliver rigtig, rigtig store. Det her kan måle en lang række gasser fra skibe, alle mulige slags skibe. Der har altid været et stort fokus investeringsmæssigt i at produktudvikle. Populært sagt, så siger vi, at vi går på arbejde for at redde liv og gøre verden til et bedre sted, for det er det, vores produkter gør. Vores rekruttering og organisation, som vi har bygget op hen over tid, bekræfter os egentlig også i, at vi er et godt sted at kigge i retning af, fordi vi har et højere formål.